senatorerne for nylig her i Washington, og på det møde blev det gjort klart, at man går efter en diplomatisk løsning med Nordkorea. Man er ikke interesseret i en krig, om end man siger, at alle muligheder er på bordet. Men lige nu, der prøver man at få FN's Sikkerhedsråd og Kina ikke mindst til at gå med på en idé om at stramme sanktionerne over for Nordkorea, således at man måske kan tvinge dem til et forhandlingsbord. Man er ikke interesseret i en krig. Man siger, at det er sidste mulighed, og muligheden er på bordet. Men her nu forsøger man at stramme tommelskruerne via sanktioner. Fortalte altså Johannes Langkilde, der var med os fra Washington. Discountkæden Kiwi lukker sine supermarkeder i Danmark. Koncernen Dagrofa tror ikke længere på, at man kan vende flere års udvikling med underskud i supermarkedskæden. Og det koster 1600 medarbejdere jobbet. 9 år på det danske marked for discountbutikker er endt med en klar konklusion. Vi tror ikke længere på, at vi kan tjene penge på Kiwi inden for en overskuelig fremtid. Sådan lyder det i dag fra koncernchef i Dagrofa, Per Tau, oven på meldingen om, at landets 103 Kiwi-butikker nu skal lukkes. Man tror, at Ida Grofa er simpelthen ikke længere på, at Kiwi kan blive en overskudsforretning på et marked, der allerede er godt proppet. Det danske dagligvaremarked er et hårdt marked, der fokuserer meget på pris, og det gør jo, at marginalerne er lave. Vi har haft en plan om, at vi skulle vinde det danske discountmarked. Det tror vi ikke længere på. 30 af Kiwis butikker laves om til Spar eller Meny, der også er en del af Ida Grofa. Men beslutningen om at lukke Kiwi betyder alligevel, at koncernen må fyre en stor del af kædens medarbejdere. I Kiwi-butikkerne har vi 2.400 ansatte. En tredjedel af dem bliver fortsat ansat i de butikker, der bliver konverteret til Meny og Spar. De sidste 1.600 de bliver afskedet. Lukningen af Kiwi-butikkerne kommer dog ikke som den helt store overraskelse. I hvert fald ikke for administrerende direktør i Retail Institute, Henning Bahr, der til daglig beskæftiger sig med forbrugeradfærd og detailhandel. Discountmarkedet, der altså dominerer de her 6 lavpriskæder, de har lukket visse butikker allerede. Faktisk har lukket en hel del butikker de sidste par år her. Så markedet skrumper lidt, fordi at der er for mange butikker. Der er simpelthen for mange beliggenheder derude, der ligner hinanden, så forbrugerne ikke kan se forskel på dem. Og det sagde Henning Bahr til Rikke Darfeldt. Kiwi-butikkerne lukker i løbet af efteråret. 6 mænd er blevet tiltalt for at være rejst til Syrien for at kæmpe for islamisk stat. De 6 var mellem 20 og 29 år, da de blev sigtet. De blev anholdt sidste år, efter at de danske myndigheder var blevet kontaktet af USA's efterretningsvæsen. Amerikanerne kunne fortælle, at de var kommet i besiddelse af et medlemskartotek fra islamisk stat, og at de 6 personer stod opført her, fortæller visestatsadvokat Anders Risager. Det, de er tiltalt for, det er at lade sig værve af terrororganisationen islamisk stat, og have meldt sig som kæmper for islamisk stat, og i øvrigt også for at lade sig træne i træningslejre i islamisk stat. De 6 nægter sig skyldige. Og vejret i aften og i nat byer mange steder, især i de nordlige og østlige dele af landet, mellem 2 og 5 grader, i den vestlige del ned til et par graders frost i nat, svag til jævn østlig eller skiftende vind. Således slut på 16. radioavisen, den var lagt til rette af Thomas Hovgaard.